Vi byder velkommen til denne næste udsendelse om Martinus kosmologi, som i dag skal beskæftige sig med et meget spændende, meget omfattende emne, som vi i følgende udsendelser også vil komme utrolig meget ind på, nemlig seksualitet. Ikke seksualitet i den gængse forstand, men seksualitet som et langt mere udpræget opfattelse af selve livet, af livets dybde, af livets inderste ild, af den baggrund, der egentlig er for al oplevelse, og faktisk, når det kommer til stykket, baggrunden for selve livets mening. Dette skal vi naturligvis gøre igennem den danske filosof Martinus kosmologi, og han har jo som noget nær den eneste virkelig viderebragt et helt unikt billede af vores liv, set ud fra den seksuelle cyklus og hele den forvandling, som mennesket blandt andet står over for, netop lige her, hvor vi befinder os i udviklingen. Og det gør blandt andet de næste udsendelser til en meget kontant udsendelsesrække, kan man sige, der vil vise os dele af os selv i en meget spændende tid, hvor at vi netop begynder at opleve helt nye seksuelle strukturer, som dybest set er helt nye former for liv, vi skal træde ind i. Og med mig her i studiet har jeg som sædvanlig forfatteren og kursuslederen, foredragsholderen Per Brug Jensen, som jeg naturligvis meget nødt så ikke var her, så blev der ikke så meget ud af det. Tak fordi du ville komme. Og vi kaster os straks ud i det spændende emne. Og man kan jo stille spørgsmålet, hvorfor går vi rundt og tror, at sex og seksualitet og alt sådan noget konstant er noget med kønsorganer at gøre? For det gør vi jo egentlig. Det er jo vores erfaring. Det har jo for så vidt sin forklaring i, at kønslivet, det er jo en side af livet, og det er jo endda en ganske central side af livet, både som han er sagt beskæftigelsesområde, men jo også som selve grundlaget for artens videreførelse. Så det er der ikke noget at sige til. Og selve ordet seksualisme og seksualitet, det betyder jo per definition, hvad der har med kønslivet at gøre, og henfører dermed til den kendsgerning, at mennesket og mange andre livsformer udmærker sig ved som noget helt afgørende ved deres præg at være opdelt i to køn, der nær tiltrækning til hinanden. Men Martinus har jo et betydeligt mere udvidet syn på selve begrebet seksualisme, i det han siger, at seksualisme det er, hvad der har med det, han kalder den højeste ild at gøre. Og den højeste ild, det er det fænomen, der er pointen i seksualiteten, både som vi kender den, men i allerhøjeste grad også på områder, hvor vi ikke tænker over, at der er tale om seksualitet. Og så endelig en videre på områder, som mennesket slet ikke har fået føling med endnu, men som ikke desto mindre hører med til det seksuelle spektrum. Først kunne der være grund til at opholde sig ved selve det begreb, Martinus bruger som definitionsgrundlag, nemlig den højeste ild. Man kan spørge, hvad er så denne højeste ild for noget? Ja, den højeste ild, det er jo i praksis det, mennesket oplever i forbindelse med sin udfoldelse af seksualisme, nemlig som orgasmen, altså den seksuelle klimaksoplevelse. Denne klimaksoplevelse, det er menneskets møde med den højeste ild i den form og det omfang, som det kan lade sig gøre på det udviklingstrin, mennesket befinder sig i øjeblikket. Ja, han har sådan et meget sjovt ord, han bruger om vores egen seksualisme kontra, skal vi sige, kommende seksualitet. Ja, han kalder det jo en indpolet seksualisme. Ja, og han bruger også et sådan, jeg vil lige sige lidt nedladende, det er det selvfølgelig ikke fra hans side, men prikseksualisme. Hvordan skal man forstå det? Ja, det skal man forstå på den måde, at fra livets side, der er seksualiteten, ikke mindst med hensyn til den form, vi kender den i øjeblikket, der er den jo ment som det, man kunne kalde prikken over i'et i livets skuespil, i livets oplevelse. Den er prikken over i'et, den er det, altså højdepunktsoplevelsen, som er mulig i den fysiske verden. Og mange mennesker, de ser på seksualismen som noget, der er tilstrækkeligt i sig selv, mens altså Martinus ser på den som noget, der er utrykkeligt prikkende over i'et, og hvor det jo gælder, at i'et, det er det vigtigste ved dette bogstav, mens prikken jo bare er tilbehør til i'et. Og sådan gælder det også med den seksualisme, vi kender, at den må egentlig primært opfattes som et tilbehør til livet generelt.
Og dermed er det også sagt, at Martinus ser på seksualismen og muligheden for den højdepunktsoplevelse som noget, mennesker kan give hinanden som en højdepunktsoplevelse, men som må ses i en større sammenhæng, sådan at det ikke bliver det dominerende. Og det ikke, skal ikke forstås på den måde, at Martinus på nogen måde anbefaler afholdenhed eller celibat, eller man skal rationere sig selv, eller noget som helst i den retning. Men tværtimod, altså bare det der, man skal se på seksualiteten som et tilbehør til livets muligheder i øvrigt, og som noget, der giver en højdepunktsoplevelse. Det, der i Martinus' øjne er det vigtigste at se ved seksualismen, det er at se seksualitetens udfoldelse som et eksempel på gavekultur, hvor væsenerne skænker hinanden det kærtegn som en livets gave til hinanden, men hvor det primære i sammenhængen, det er det liv, man har med hinanden, ud over selve den seksuelle akt og den seksuelle handling. Og det er jo det, han forstår ved i'et i sammenhængen. Hvis ikke man dyrker dette i mindst lige så høj grad som prikken over i'et, så forsømmer man det, som i virkeligheden giver prikoplevelsen, altså prikken over i'et, de dybder og den betydning, som livets salg, det i virkeligheden er meningen fra livets side eller guddommens side, at det skal have. Dybest set, så er orgasmeoplevelsen, som jo er det essentielle ved seksualismen, som vi kender den, det er jo et menneskets møde med det, Martinus kalder den højeste ild. Og den højeste ild, det er igen i virkeligheden set i en bredere forstand, det er i virkeligheden de højeste områder i Guds bevidsthed. Og hvilke områder menneskets forløbige kun har føling med igennem en ting, som vi var inde på i en tidligere udsendelse, da vi talte om salighedsriget, og de erindringsfunktioner, der finder sted der, hvor væsenet kontakter sine erindringer for længst forsvundne tid, som har undergået den proces, der gør, at de står i et gylden skær, altså har forvandlet sig til guldkopier. Og netop guldkopi egenskaben er jo det, der gør, at disse erindringer kan bringes i stand på en sådan måde, at salighedsvæsenet netop ender i en salighedsoplevelse, der ligefrem antager ekstatisk karakter, og det ekstasemæssige, det er netop beslægtet med det, som vi kender som orgasmen. Og dermed er orgasmen en måde, mennesket kan opleve de højeste guddommelige bevidsthedslag i den mørkets verden og drabets verden, som det rent faktisk lever i, i og med at mennesket jo er knyttet til et dyrerige, hvor man må dræbe for at leve. Martinus beskriver som sagt seksualisme som hvad der har med den højeste ild at gøre, og han gør i den forbindelse opmærksom på, at fænomenet den højeste ild oplever mennesket, uden at det rigtig gør sig det klart, faktisk i alle livets forhold, når det kommer til stykket. Fordi alt, hvad vi overhovedet oplever, det er dybest set den højeste ild. Altså det, vi specielt kender som orgasmen, det er den højeste ild i fortyndede former, om man så må sige. Når vi ser, når vi hører, når vi lugter, når vi smager, så er det i virkeligheden den højeste ild, vi møder hele tiden, bare i fortyndede former, hvorved det ikke ligefrem får karakter af det, vi kender som orgasmeoplevelsen, men derimod som synsindtryk, som høreindtryk, som lugteindtryk osv. Og det er jo interessant i den forbindelse, at videnskaben har jo aldrig kunnet forklare, hvad disse sanseoplevelser egentlig er for noget. De kan forklare teknikken omkring det, de mekanismer, der er inddraget osv. Men hvad rødt, blåt, gult, grønt, sødt, surt, behag, ubehag osv., hvad det alt sammen er for noget, rent subjektivt, det har man jo aldrig kunnet forklare. Og der mener jeg, at Martinus er den første, der kommer med noget af en forklaring i det, han siger, at det er menneskets møde med den højeste ild, og dermed dets møde med det samme fænomen, som det kender som orgasmen, men bare i fortyndede udgaver. Og dermed er det sagt fra Martinus side, at hele livet generelt er en seksuel proces. Når nu at netop seksualiteten er grundlaget, er selve oplevelsens grundlag, og i det hele taget er baggrunden for alting, så må der jo også findes en slags befordrende organer og lignende ting, der sørger for, at vi er i stand til at kunne opretholde en oplevelse af det, og simpelthen opleve det. Ja, det er klart. Det er klart. Men hvis man ser på seksualisme som en generel ting i tilværelsen, hvis man ser hele livet som et udtryk for seksualisme i mange forskellige versioner og former, og herunder de forskellige måder, vi oplever på, så er det klart, at
Det må på en eller anden måde bekræfte sig i den måde, hele livsfænomenet er bygget op på, herunder med vores organismer osv. Det må jo præge livets fremtrædelsesformer på forskellige måder. Og en af måderne, som jo er velkendt allerede, det er jo, at vi altså har hver sit køn, og hvor kønnet føler dragning imod hinanden på en sådan måde, at de igennem deres forening fører frem til en oplevelse af den højeste i den mest koncentrerede form, som mennesket kender til, nemlig den seksuelle orgasme. Men tager man hensyn til, at Martinus definerer seksualisme som et spørgsmål om det at beskæftige sig med den højeste ild, og tænker på, at også det at se noget, at høre, altså selve synet, hørelsen, lydene og det der, de ting, som er i vores bevidsthed, at det også er møder med den højeste ild, så må det jo betyde, at seksualismens funktionsmåde også på en eller anden måde spejler sig i alt muligt andet, hvad der findes. Og det gør det simpelthen på den måde, at et hvert levende væsen, det er ligesom er opbygget over to poler. Nemlig en pol, der varetager hele det funktionskompleks, man kunne kalde afsendelse af impulser eller afsendelse af energi. Altså en handlestruktur. Og overfor den står en anden pol, der har den modsatte funktion, nemlig at tage imod energi, at modtage energi udefra, og som har sit fornemmeste udtryk i en sansestruktur. Og det gælder jo for et hvert levende væsen, at det, uanset hvor primitivt det er her på det fysiske plan, at det har en eller anden form for modtagerorgan, altså sansestruktur, og er i stand til også at afsende påvirkning udadtil fra sig selv mod omverdenen. Og der kalder Martinus den struktur, som befordrer afsendelse af energi for den maskuline pol, mens den anden struktur, som står for modtagelsesenergi, den kaldes den feminine pol. Og dermed relaterer han jo disse to poler til det, der præger de to køn, som vi jo foreløbig har været vant til at forbinde begrebet seksualitet med. I det feminine køn eller hunkønnet i kønsmæssig og seksuel henseende er et modtagende princip, mens hankønnet jo er et afsendende princip rent seksuelt. Og det går altså så igen generelt i væsenet på den måde, at et hver organismes byggeplan er centreret omkring disse to poler, nemlig en pol for afsendelsesenergi og en pol for modtagelsesenergi, hvilket gør, at organismen altid er bygget op på den måde, at den kan afsende energi mod omgivelserne, og den kan modtage energi fra omgivelserne og få oplevelse ud af det. Og den oplevelse, væsenet får igennem denne vekselvirkning med omgivelserne, som der dermed er skabt grundlag for, det er også en seksuel proces. Hvor selve oplevelsen, som sagt, er den seksuelle klimaks oplevelse i en fortyndet udgave, sådan at det ikke længere er den ekstatiske orgasme oplevelse, det drejer sig om, men synet af en farve, lugten af en lugt, eller duften af en duft, osv. osv. I et vældigt skalaområde, der spiller lige fra det yderste ubehag til det yderste behag i alle mulige områder. Så disse to organer er en slags bevidsthedsorganer for modtagelse og afsendelse? Ja, det er først og fremmest to kosmiske principper, der ligger nedfældet i hvert eneste levende væsens struktur. Og først og fremmest dets åndelige struktur, men og som også afspejler sig i det fysiske organisme. Og her først og fremmest på den måde, at man har et sanseapparat, og man har et afsenderapparat. Men så ydermere, hvis vi ser på det egentlige seksuelle på den måde, at væsenet har et køn. Hankøn og hunkøn. Men der gør Martinus opmærksom på, at netop det, at væsenerne kun har ét køn rent faktisk, er det udtryk for en begrænsning, som midlertidigt er pålagt væsenet. Fordi det burde faktisk være sådan, at ligesom det har to poler i sig, hvor en varetager modtagelsesenergi og en anden afsendelsesenergi, så burde væsenet egentlig også have to seksuelle muligheder i sig. Det burde egentlig have to køn i sig, og det har det jo rent faktisk også, hvis man undersøger det nærmere. Man ved jo godt, at foruden at hankønnet er udfredet med hensyn til sit hankønsorgan, så har det også i en latent form hunkønspræget i sig, det man kalder de sekundære kønskaraktertræk. Og de stands for hunkøns vedkommende. Man prøver at nævne nogen, for eksempel. Ja, brystvorterne hos manden, klitoris hos kvinden. Ja. Det er jo det modsatte køns tilstedeværelse i det påkendende væsen. Og det overrasker mig jo at høre, at selv Grundtvig talte om det og var opmærksom på, at der foruden det primære køn i mennesket,
der var også det sekundære køn til stede, og han så det at tage hensyn til denne kendsgerning på den ene måde, ene side, og tilgodese det på forskellige måder på den anden side, som en måde, at mennesket kunne sublimere sig selv på at nå op til en højere, et højere forhold til livet, og livets oplevelse, og livets udfoldelse generelt, så det som en mulighed for, at mennesket kunne blive mere komplet og helt, hvert enkelt menneske for sig. Og det er jo resultatet ud af Martinus' mund, i det han gør opmærksom på, at det fuldkomne menneske, og dermed det rigtige menneske, som han jo taler om i relation til det rigtige menneske, det er et væsen, der er hævet op over den begrænsning, som vi i øjeblikket kendetegner ved, at vi så at sige kun har et køn, og derigennem bliver afhængig af modkønnet i en seksuel sammenhæng. Det fuldkomne menneske, hævder Martinus, det har godt nok ikke to køn, men det er seksuelt funktionsdygtigt på begge polernes område. Sådan at man kan tale om to former for seksualitet, to former for seksualisme, nemlig den vi kender i øjeblikket, som er knyttet specielt til følelseslivet og føleevnen, fordi selve den seksuelle proces og det den fører frem til i form af orgasmen, er jo en måde at føle meget intenst på, og dermed knyttet til føleevnen. Men overfor det står der en helt anden mulighed, nemlig en form for seksualisme, der er knyttet til det emotionelle følelsesliv og det intellektuelle liv. Altså intelligensfunktionen, det at erkende og det at forstå og sådan noget, det kan også bringes til at optræde i en form som seksuel klimaks. Så både på det emotionelle liv, altså det vi kalder vores følelsesliv, og det er jo noget andet, det er jo sådan set det åndelige bevidsthedsmæssige side af det at kunne føle. Det rummer en seksuel mulighed i sig, der er beslægtet med den, vi allerede kender til, i den forstand, at det kan føre til en form for klimaksoplevelse. Og det gælder også vort intellektuelle liv, altså det, der primært er fremme i videnskabelig forskning, i kunst osv. Også det kan drives frem til en form for klimaksoplevelse, ifølge Martinus' oplysninger. Og hvor man jo kan pege på, at der er eksempler på mennesker, der har oplevet noget i den retning. For eksempel Michelangelo, der jo gang på gang fremhævet, at det han følte ved at fuldbyrde sin, især sine skulpturarbejder, det var fuldstændig agtigt beslægtet med det, som man normalt følte ved at have et seksuelt forhold til modkønnet. Altså selve den seksuelle klimaksoplevelse, den oplevede han i en anden version gennem sin kunstneriske skabelse. Men lige så intens, ja så intens, at det helt overflødigt gjorde det andet faktisk. Og det siger jo noget om, hvor reelt denne alternative mulighed er, som Martinus har gjort meget ud af at forklare og beskrive. Når vi vender os til den verden, som vi kender med de to køn, så er der nogle karakteristika for henholdsvis det maskuline og det feminine, som ligesom vi har båret med os igennem mange liv og inkarnationer. Altså de egenskaber, som knytter sig til det enkelte, den enkelte pol, altså den enkelte en henholdsvis maskuline, feminin pol. Du tænker specielt på? Ja, på sindets mange forskellige måder, altså manden, den ligesom brutale, stærke og alle disse fænomener. Ja, jo, altså også personlighedsmæssigt er mennesket jo præget af det køn, det tilhører. Det er der jo mange i dag, der ligesom vil prøve at dementere, men når det føles som et behov, så vil det netop ses som et udtryk for, at mennesket befinder sig i et opbrud med hensyn til netop sin enpolede status. Mennesket begynder i praksis virkelig at få føling med og nære ønsker om at leve op til det, som Grundtvig talte om i sin tid, og som også Martinus i så høj grad taler om, nemlig at tilgodese det modsatte anlæg i det enkelte menneske. Skal vi sådan ligesom for at starte et sted, starte med at beskrive det rent indpolede væsen, og så glide over i overgangsfasen. Hvis vi skal finde et rigtigt indpolede væsen, det vil sige et væsen, hvis ene pol er det fremherskende, både i sind og i krop, så er vi vel over i dyreriget. Så er vi i det rene dyrerige, hvor man har et rent hankønsvæsen, der i sin seksuelle atro er rettet mod det rene hunkønsvæsen, altså mod kønnet. Og som udmærker sig ved, at det har sådan set ikke meget på den modsatte pol, altså på den pol, der bærer følelseslivet og det intellektuelle liv. Det er der ikke meget af, så det er i meget høj grad et indpolet væsen.
Hvis vi så går videre til de jordiske mennesker, hvor den modsatte pol i væsenet, altså det vil sige den feminine pol i manden og den maskuline pol i kvinden, begynder at røre lidt på sig, så kommer der det til syne, at væsenet ikke kun lever rent fysisk for at klare de fysiske fornødenheder, men der begynder at komme et bevidsthedsliv til stede i sammenhæng med selve overlevelseskampen. Og det er netop ved dette bevidsthedsliv, at mennesket begynder at adskille sig fra dyret og få magt over dyret, altså blive dyret overlegen. Det er i kraft af dette bevidsthedsliv, som i organiske knyttet til hjernen og centralnervesystemet og hormonsystemet osv., men som kosmisk set bæres af den modsatte pol. Den modsatte pol bærer dette bevidsthedsliv rent kosmisk set. Og det er igennem dette bevidsthedsliv, at det også bliver muligt mere og mere differentieret at tale om et bestemt personlighedstræk hos manden kontra kvinden. Og hvor mandens personlighedstræk jo for eksempel kan beskrives som en tilbøjelighed til at ville underlægge sig den ydre verden specielt, mens det feminine køn i højere grad viser tilbøjelighed til at ville underlægge sig den indre verden, altså sindens verden, følelsernes verden, hjemmets verden osv. Og mens hankønspersonligheden ser en opgave i at klare for familiens behov på de ydre områder og beskytte familien udadtil, så ser kvinden det mere som sin opgave at tilgodese familiens behov på de indre områder, på de interne områder, i børnenes opdragelse, børnenes pleje og hjemmets anliggende og alt det, der hører til på den front der. Og på den måde kan man pege på forskellige personlighedstræk, der gælder for manden og kvinden, som et udtryk for, at den modsatte pol begynder at gøre sig gældende, hvilket medfører tilstedekomsten af et personlighedstræk, der jo er nøje knyttet til bevidsthedslivet. Men hvor dette personlighedstræk stadig er meget præget og domineret, det er der den primære pol hos væsenet. Det er den, der ligesom afgør, hvordan de ting, som kommer til stede gennem den modsatte pol, bliver forvaltet i praksis. Altså der er et filter. Jeg vil godt sige, at det er et filter, som jo medfører, at man kommer til i praksis at tale om disse kønskarakterroller, som jo i hvert fald i fortiden har været meget udbredet. Og men der jo findes eksempler på, at der er afvigelser fra det. Man har jo matriarkater og sådan noget, hvor det så at sige er byttet om. Men generelt der gælder det, at kønnet personlighedsmæssigt er dikteret af det primære kønskaraktertræk, som smitter af over på det sekundære på personligheden. Og det kan jo så også nævnes i den forbindelse som en almindelig erfaring, at tiltrækningen mellem kønnene, når det drejer sig om mennesket ikke mindst, er jo ikke kun et spørgsmål om egentlig ordinær kønstiltrækning, men jo i lige så høj grad bestemt af det personlighedspræg, som den anden part har. Så for at en mand og en kvinde virkelig passer sammen, så er det ikke nok, at de kun passer sammen ordinært seksuelt med relation til begrebet prikseksualisme. Det er i langt højere grad for harmoniens skyld vigtigt, at de også passer sig harmonisk sammen personlighedsmæssigt, sådan at de anlæg, de hver for sig har i deres personlighed, hvordan det nu er konstitueret, at de passer med hinanden. Så det ideelle ægteskab, det er i virkeligheden ikke bare mellem to poler, men mellem fire poler, i det man skal passe sammen, både på det primære og på det sekundære sets område. Og det er jo noget, som langt de fleste jo fuldstændig overser, når de er grebet af forelskelsens beruselse. Så, den hellige flamme. Ja, den hellige flamme, ja. Så overser man jo netop denne kendsgerning på en sådan måde, at parter, der absolut ikke passer sammen, bliver knyttet sammen, og måske bundet sammen i kraft af, at der kommer meget hurtigt børn ud af forholdet, og det er jo en konsekvens af den primære tiltrækning imellem dem, sådan at de bliver bundet til hinanden, uden at de egentlig harmonisk passer sammen. Og hvilket selvfølgelig jo fører til en eller anden fortrydelsesfaktor på et eller andet tidspunkt. Og det kender vi jo, det ved vi jo alt for godt af tilfældet. Der findes jo en del eksempler på, hvordan at begge polerne eksisterer sådan rent fysiologisk eller bevidsthedsmæssigt i vores egen nuværende natur. Nu nævnte du det her med, at manden havde brystvorter og så fremdeles. Men der er masser af andre eksempler. Ja, der er specielt eksempler på, at der findes væsener, hvor de to poler, så at sige, befinder sig i en slags ligevægt. I det, de netop ikke er enpolede eller enkønnede, men derimod klart dobbeltkønnede. Det har vi jo ikke mindst i planteriet lang række eksempler på. Man kan for eksempel nævne en tulipan. Ja. Altså, den har både hanlige og hunlige kønsorganer i sin blomst.
Og i virkeligheden er blomsten et fint tilsløret og kamufleret tilfælde af ekshibitionisme, altså udstilling af kønsorganer, for det er rent faktisk det, en blomst er. Det skal vi tænke på næste gang, vi skal gå til blomsterhandler. Ja. Skal vi hen og have nogle kønsorganer? Jo, det er det jo, for det er jo de handlige og de hundlige kønsorganer, der er midt inde i sådan en tulipan. Ja. Og som det er meningen at lokke bierne til at interessere sig for. Og det er jo blomsterkronens opgave at sørge for det, plus duft og så videre. Men altså, det primære i argumentet, det er jo altså, at man i form af en tulipan og masser af andre blomster har eksempler på væsener, hvor begge køn er til stede. Ja. Og mennesket adskiller sig fra blomsten derved, at det er et væsen, hvor kun det ene køn er til stede. Men som Martinus fremstiller det, så har der været en tid, nemlig den fortid, vi har været inde på tidligere, hvor mennesket rent faktisk havde begge køn. I en vis forstand havde begge køn repræsenteret lige så klart, som det findes i dag hos blomster. Men hvor der så er sket det under indviklingens forløb, at det ene af kønsprægene er stagneret og synet hen, sådan at kun det andet er blevet tilbage. Og hvorved man altså har en type væsener, der seksuelt er enkønnede, og dermed også, når Martinus forstår ved, enpolede. Man kan jo også henføre en masse af de hændelser, de aktiviteter, som enpolede væsener foretager, som decideret kønsbetonet og seksuelt betonet i den sidste ende. Ja, hvordan tænker du? Ja, altså, at mange af de handlinger, som vi gør, de leder i virkeligheden efter en kønsudtryk under en eller anden form. Det er klart, de tjener det, som den franske molekylærbiolog Jacques Monod kaldte det teleonomiske projekt. Og ved det forstod han det, som er ledemotivet i alle naturens handlinger, om man så må sige. Og det er jo sikre formeringen gennem aktiveringen af seksualiteten hos væsenerne. Og der giver han jo netop et eksempel på, at det kan man lige så godt se i en digter, der synger en serenade på sin elskedes vinduer, som stenaldermanden, der kommer med sin køle og griber kvinden med håret og slæber hende hen til sit leje. Altså det er for så vidt det samme, bare i to forskellige versioner. Og sådan kan man sige, og det bekræfter jo at endnu en gang af Martinus' udsagn om, at hele livet er dybest set en seksuel proces, fordi hvis man går det efter i sømmene, så er alt, hvad mennesket foretager sig, det er dybest set begrundet i seksuelle hensyn, i seksuelle formål, man har for øje, direkte eller indirekte. Det er det dybest set. Og det kan jo godt lyde lidt bastant. Nå ja, men altså, lad os tage unge mennesker, som altså ikke er knyttet sammen i par endnu. Jamen altså, deres forfængelighed og den måde, de fremhæver deres primære kønskarakter at trække på, og deres personlighed med de respektive køn for øje osv., jamen det er jo alt sammen møntet på at gøre indtryk på det modsatte køn. Det er det jo dybest set. Og sådan er der jo, altså hvis man går i tingene efter sømmene, hele vores samfundsopbygning osv., det er jo et forsøg på at skabe sikkerhed for den familie, man har etableret, som en konsekvens af sit kønsliv osv. Altså, alt sammen er det faktisk rodfæstet og relateret til kønslivet, når det kommer til stykket. Det er det dybest set. Men så kan man sige, jamen så er det noget som for eksempel kunst og videnskab, og sådan noget. Det kan man da ikke sige. Ja, det kan man godt. I den udstrækning, det er karrierebetonet, i den udstrækning, det er begrundet i det at kunne tilgodese en forfængelighed, der har til hensigt at gøre indtryk på modkønnet. Der er det, men i den udstrækning, det ikke er tilfældet, hvor det virkelig er kunst med stor K, med dyrker og videnskab med stort V, altså for sagens egen skyld, der er det så til gengæld seksualisme i den nye betydning, Martinus drager ind i hele den seksuelle sammenhæng, og som han relaterer til den modsatte pol, mennesket har i sig, og som bærer dets bevidsthedsliv. Hvis vi nu vender os mod det enpolede væsen i første omgang, og prøver at beskrive nogle af de karakteristika, vi har, nemlig brutaliteten hos manden, og det givende og det modtagende princip. Så kunne jeg godt tænke mig, at du prøvede at uddybe det forhold, der gør sig gældende, når den modsatte pol for alvor begynder at røre på sig. For du nævnte det sådan en passant, at det gav sig udtryk i de intellektuelle, skal vi sige, evner og så videre. Ja. Men kunne du prøve at komme med nogle eksempler på, hvordan at det også får en meget stærk indflydelse på samliv og lignende? For det får det jo, når mennesker begynder at etablere et forhold til den modsatte pol, så begynder der at ske noget i dem.
Der sker jo det, altså, at parallelt med, at der kommer et bevidsthedsliv til syne, som er markant anderledes og højere end det, der er hos dyret, der er det mest udpræget indpodede, man kan tænke sig. Altså det rene dyr. Der er jo selvfølgelig dyr, der også udtrykker begge poler, men der ser Martinus på dem som væsener, der udviklingsmæssigt befinder sig på vej frem mod det indpodede stadium, og som endnu ikke har afkastet det dobbeltpolede præg, som skriver sig fra den fortid, de har i planteriget, fordi i overvejende i planteriget, der gør der sig et dobbeltpolet princip gældende. Og det videreføres for en del væsens vedkommende ind i det dyrerige, de bevæger sig ind i, som en konsekvens af den udvikling, de befinder sig i. Der videreføres det et vist stykke af vejen, og først senere hen udvikler de sig til at blive rent indpolede væsener. Men fra det stadium begynder så spillet at vende på den måde, at det rent indpolede dyr langsomt forvandler sig til et væsen, hvor den modsatte pol, der altså er helt latent hos det rene dyr, igen begynder at vokse frem og gøre sig gældende. Og konsekvensen af det er som sagt, at der begynder at komme et bevidsthedsliv til syne, ved siden af hele det adfærdsmønster, som er møntet på at klare frisag i kampen for tilværelsen, at sikre overlevelsen, både for sig selv og den familie, man har. Og det, som kendetegner dette bevidsthedsliv, det er jo netop begrebet interesser. At der begynder at opstå interesser på forskellige måder. Og det bliver jo selvfølgelig mere og mere udpræget, jo længere fremme det jordiske menneske befinder sig i sin udvikling, væk fra det rene dyr og hen imod det rigtige menneskes tilstand. Og man kan jo pege netop på interessen for kunst og for videnskab, for litteratur, for forfatterskab og alt muligt andet i den retning, det kan man jo pege på som frugter af den modsatte pol efterhånden, som den kommer til at gøre sig gældende. Herunder også et højere følelsesliv hos mennesket, som jo er grundlaget for alle højere digtekunst for eksempel. Det er altså en frugter af den modsatte pol efterhånden, som den begynder at gøre sig gældende. Og så kan man sige, hvilke konsekvenser har det så for mennesket med hensyn til den primære pol hos det, altså det, der bestemmer dets seksuelle formåen og dets kønskarakter trækker osv. Jamen det har jo den følge, at et sådan menneske, når det vælger en partner, har grund til at tage hensyn ikke kun til det, der tilfredsstiller det med hensyn til det seksuelle behov, men også tilfredsstiller det med hensyn til det interesseverden, til det intellektuelle behov. Og derfor er sådan et ægteskab i virkeligheden en sag mellem fire forskellige poler, ja, og ikke bare to poler, som vi var inde på før. Nemlig, ja. Og det er jo meget vigtigt at gøre sig klart. I særdeleshed kan man vel tale om, på sådan nogle områder, for eksempel mixede ægteskaber. Det vil sige ægteskaber, som i virkeligheden er etableret imellem væsener af forskellige poludviklingsgrader. Ja, det kan man jo. Og i den forbindelse må man jo også nævne det, som er det videre forløb af denne opvågning af den modsatte pol i mennesket. Fordi det er jo dette, at efterhånden som det videreføres, så er der ikke kun tale om, at den modsatte pol bærer en bevidsthedsliv og et interesseliv, men også at væsenet begynder at kunne nære sympati for det køn, som er det modsatte køn, er den modsatte pol i væsenet. Er det lyder indviklet i en mikrofon? Den modsatte er altså, den modsatte, ja. Ja, det vil i realiteten sige, det samme. Formelt er ens eget køn, ikke? Ja. En mand, i hvem den feminine pol vokser frem og når en tilstrækkelig stor styrke, vil opleve, at denne pol nu også begynder at gøres krav gældende i seksuel henseende. Og da denne pol også er rettet mod det modsatte, det den selv er, så vil det jo sige det maskuline køn. Og det vil sige, at en sådan mand vil opleve tiltrækning mod en anden mand, altså mod sit eget køn, i konsekvens af, at han nu har den modsatte pol fremme i sig selv, i så stærk grad, at den begynder at gøre et krav gældende. Og den modsatte pol i manden er den feminine pol, og den feminine pol søger mod den maskuline pol i et andet væsen. Og det er jo en anden mand. Og det vil sige, denne mand, der har det sådan med sig selv, han begynder at føle tiltrækning mod en anden mand i konsekvens af sin egen modsatte pol. Og tilsvarende hos en kvinde, der er det altså den maskuline pol i kvinden, der begynder at gøre et seksuelt krav gældende. Og det viser sig ved, at kvinden begynder at kunne føle sympati og seksuel dragning mod sit eget køn. Altså kvinden, fordi den modsatte pol i kvinden er den maskuline pol, og den søger mod den feminine pol. Og i det øjeblik, det fuldbyrder sig, så vil du sige, at kvinden føler tiltrækning mod sit eget køn. Så disse mennesker, der har det sådan med sig selv, oplever et slags dobbeltliv, seksuelt dobbeltliv. I det, de formelt er mænd og kvinder,
men reelt samtidig oplever det modsatte princip i sig selv så stærkt, at de føler trang til at få det tilgodeset seksuelt, og dermed drages mod deres eget køn. Men der er der jo så igen, denne effekt findes jo så på flere planer med flere forskellige begrundelser. Det findes på flere planer selvfølgelig, fordi at man må jo se det som en successiv proces, altså som en gradvis proces, hvor det enkelte menneske befinder sig et eller andet sted i dette forløb, fra at være rent indpodet og til at være det, som er målet for det hele, rent dobbeltpodet. Og der vil jeg gerne indskyde, for ikke det skal misforstås, at det, som Martinus her taler om som udviklingens mål med mennesket, og som må ses i sammenhæng med det, han ved anden lejlighed har fortalt om, nemlig at vi bevæger os frem imod en tilstand som rigtige mennesker, der befolker et fjerde naturrige, altså det rigtige menneskerige, det er, at de to poler i mennesket kommer i balance på en sådan måde, at mennesket ikke længere er hankøn eller hunkøn, men både hankøn og hunkøn, og samtidig ingen af delene, fordi fremtidsmennesket er ikke et dobbeltkønnet væsen, sådan som planten er dobbeltkønnet, for eksempel tulipanen er dobbeltkønnet, har både hankøns og hunkøns organer, men fremtidsmennesket er et væsen, i hvilket de to køns personlighedstræk kommer frem til en maksimal blomstring, mens selve kønskaraktertrækkene faktisk degenererer og svinder bort. Og det er i sig selv et udsagn om, at begrebet seksualisme med hensyn til opnåelse af orgasme eller klimaksoplevelse følger nogle helt andre retningslinjer, end dem vi kender som enpolede væsener. Og det kan vi komme ind på nærmere senere. Men det er bare for ikke, at man skal tro, at det Martinus taler om, det er, at vi skal udvikle os frem til det, man kalder hermafroditter. Altså væsener, som både er han kønsvæsener og hun kønsvæsener. Det er ikke det, det handler om. Jeg vil godt have lov til at gå lidt tilbage, hvor du begyndte at berøre homoseksualiteten, altså seksualitet mod eget køn. Fordi også der er der nogle forskellige udgang- eller indgangseffekter, kan man sige, som er baggrunden for, at det kommer til at finde sted. Den ene kan være, at det sker på et, skulle vi kalde det, et sted i udviklingen, hvor bevidstheden eller bevidstgørelsen i det modsatte pol, den kommer, skulle vi sige, for hurtigt. Altså forstået på den måde, at den sker på et tidspunkt, hvor væsenet ikke har harmoni og balance til at kunne bære en sådan problemstilling, som det i hvert fald er i vores samfund og har været igennem århundreder i virkeligheden. I modsætning til et senere tidspunkt, hvor at det jo er langt mere i overensstemmelse med væsenets dagsbevidsthed. Der er også en forskel der. Ja, man kan sige det på den måde, for ikke at gøre det for abstrakt for lytteren, at denne poludvikling eller polforvandling, som Martinus taler om, den kan følge et rimeligt, lykkeligt, harmonisk forløb, og den kan have et mere ulykkeligt og disharmonisk forløb. Og skal man pege på det mest udpræget disharmoniske forløb, jamen så viser det sig på den måde, at denne modsatte pol kommer til udviklingen med en styrke, som vedkommende slet ikke kan styre, og hvor vedkommende lever i et samfund, der overhovedet ikke har forståelse for noget i den retning, og hvilket bringer væsenet i konflikt med samfundet, hvis ikke disse tilbøjeligheder kan undertvinges på en sådan måde, at det kommer til udtryk i praksis. Så bringer mennesket sig jo i et ulykkeligt konfliktforhold til samfundet, der i værste fald kan indebære, at det bliver ombragt, fordi vi, altså i islamiske samfund, til trods for, at man jo i visdom syv søjler af Lawrence der kan læse, at homoseksualitet var almindelig udbredt blandt beduiner og beduiner, høvding osv., så er det ikke desto mindre i strid med Koranen i så høj grad, at det er ensbetydende med dødsstraf, hvis det bliver opdaget. Og det er jo klart, at mennesker, der ligger under for deres polforvandling i sådan nogle samfund, de kan komme i højst ulykkelige situationer. Til trods for, at man ud fra en kosmisk betragtning, altså ud fra en betragtning, der tager hensyn til hele det udviklingsforløb, mennesket er inde i, at der er det en legitim tilstand, som samfundet burde have forståelse for, samtidig med, at man jo selvfølgelig også appellerer til det pågældende menneske om at forholde sig moralsk ansvarligt til sin tilbøjelighed, og dermed hentyder jeg til, at vedkommende ikke dyrker sin nye form for seksualitet på den måde, at det fører til forførelse, for eksempel af mindreårige, der bliver objekter for denne seksualitet, uden at de i sig selv er disponeret for det. Fordi denne forførelse også kan føre med sig, at den modsatte pol bliver vagt til live i dem på et for tidligt tidspunkt, og hvorved hele miseren jo udvikler sig og forgrener sig på en uheldig måde.
Men altså, i sig selv er selve forløbet legitimt som sådan, men det er klart, det er forbundet med meget betydelige moralske ansvar. Og den måde, det enkelte menneske forvalter sin situation og sin tilstand på, bliver jo afgjort af, hvor det pågældende væsen i øvrigt står med hensyn til sin menneskelige udvikling, i hvor høj grad det formår at leve op til de moralske ansvar, det under alle omstændigheder har. Og dette moralske ansvar, det kan man koge ned til, at intet væsen med sin seksualitet, hvad enten det er en almindelig enpolet seksualitet eller en begyndende dobbeltpolet seksualitet, så bør intet menneske lade denne seksualitet udfolde sig på en måde, der bliver til skade for nogen som helst andre væsener, der bliver berørt af den. Det er sådan set det moralske krav, der knytter sig til den, og som et hvert menneske, uanset hvor det står i processen, har pligt til at leve op til, og som det må se det som sin interesse at leve op til, fordi det vil have skæbnemæssige konsekvenser for det selv, ikke at gøre det. Om ikke for andet, så er den grund i hvert fald. En af de ting, som Martinus' polforvandlingsteori vel sagtens har stødt på som modstand, det har jo netop været det, som vi nu lige har været inde på. Nå, vi skal alle sammen være homoseksuelle. Til det... Det er ikke tilfældet for os. Nej, det synes jeg, du skulle prøve at se, om du kunne belyse... Ja, det vil jeg gerne gøre på en forholdsvis enkel måde, men som altså så til gengæld har den pris, at vi ikke kan komme ind på alle de situationer, som der i praksis er tale om. Martinus taler som sagt om mere eller mindre lykkelige og ulykkelige forløb af denne polforvandling. Og skulle vi tale om det mest ideelle forløb frem mod den rent dobbeltpolede tilstand, så er det et forløb, hvor vedkommende kan identificere sig med sit primære køn hele vejen igennem og holde den modsatte pol med hensyn til dens udfoldelse, holde det på et, om jeg så må sige, platonisk plan, hvor det drejer sig om at dyrke de interesser og færdigheder i åndelig og intellektuel og kunstnerisk forstand, som denne pol føder til live. Et sådan forløb er muligt, og det må betragtes som det ideelle, sådan at det pågældende menneske ikke bringer sig i konflikt med nogen som helst forhold under hele forløbet. Selvfølgelig kan man jo sige, at det der foregår imellem to homoseksuelle mennesker, det er jo dybest set ikke andet, end hvad der også både kan og meget, meget ofte foregår mellem heteroseksuelle mennesker. Altså deres form for seksualitet er selvfølgelig henvist til at forme sig på en måde, der ikke har noget med en parringsakt at gøre i almindelig forstand, men det der er masser af heteroseksuelle udfoldelser, der heller ikke har. Så hvad det angår, så er der for så vidt ikke noget at pege fingre af. Den ene har jeg dybest set ikke noget at lade den anden høre. Og det vil sige, at de fordomme og den afsky og antipati mod de homoseksuelle, der er begrundet i afstandtagen fra den måde, de må dyrke deres seksualitet på, den kan ikke rigtig retfærdiggøres, når det kommer til stykket. Ordet af, der er man i det øjeblik, at man kun kan føle det seksuelle attro mod sit eget køn, men ikke længere kan lide det modsatte køn, der jo tidligere var det naturlige genstand for ens seksuelle attro. Altså når man kommer hen til afsky og ubehag? Ja, og det er det, ja. Akkurat. Fordi så er det decideret modsat kærlighed. Akkurat, ja. Og stadigvæk indpolet med forelskelse og ejerskabsfølelse og jalousi osv., hvilket ikke er de karaktertræk, der kendetegner den ægte, ideelle, dobbeltpolede forvandlingsproces og tilstand. Men der er jo mange forhold, der gør sig gældende, og som er afgørende for, hvordan et sådan forløb det rent faktisk fuldbyrder sig. Og det kan man jo godt fordybe sig i her, men det tjener jo i og for sig ikke noget særligt formål. Det vigtigste, det er at få lagt disse hovedprincipper fast. Og så gør opmærksom på, at der altså er mange kombinationsmuligheder, lige fra den ideelle kongevej, hvor altså man bevarer sin seksuelle identitet hele vejen igennem, og den modsatte pol kommer kun til udtryk i interessedyrkelse, til den anden yderlighed, hvor man kommer helt i konflikt med sit eget formelle køn, og kun kan dyrke sig selv, som om man var det modsatte køn af det, man er, og dermed føle tiltrækning mod sit eget køn, men utrygtigt ikke kan fordrage det modsatte køn. Og så er den mellemvare, der består i, at man faktisk er biseksuel, at man føler lige stor tiltrækning mod begge køn, og det kan også betragtes som en slags ideal tilstand. Specielt forudsat, at man tænker sig og udfolder sig i et samfund, der har forståelse for disse ting, og vedkommende, der er inddraget i den, lever op til de moralske krav, vi talte om før. Du nævnte før, at Martinus havde et udtryk for en seksuel vej op igennem udviklingen, som han kaldte kongevejen. Ja, den ideelle vej. Ja, den ideelle vej, ja. Hvis man nu umiddelbart skulle tænke sig til, at vi henter vores seksualitet igennem denne modsatte pols udvikling, og tingene går, skal vi sige, fra
fra den ene ting til den anden, så var biseksualitet, som jo er både det ene og det andet, og lige stor glæde og lige stor fornøjelse, var jeg lige ved at sige, måske i virkeligheden tilsyneladende i hvert fald en mere logisk form for kongevej end den anden. Men sådan udtrykker Martinus det jo ikke. Nej, det gør han ikke, og det har jo undret mange. Og forklaringen er ganske enkelt den, at den biseksuelle tilstand, som jo fra en betragtning kan betragtes som det mest harmoniske udtryk for, at de to poler begynder at gøre sig gældende i en vis afbalanceret form til hinanden, det er ikke desto mindre stadigvæk en dyrkelse af enpolet seksualitet. Altså det er jo en dyrkelse af den seksualitet, som befinder sig i gæld til kønsorganet i det pågældende væsen. Og sagen er nemlig den, at den forvandling, vi taler om, denne polforvandling, den skal lede mennesket frem til at få føling med en helt ny form for seksualitet, der ikke er afhængig af kønsorganet, den funktion, som kønsorganet har, og den rolle, det spiller i forbindelse med det at frembringe oplevelsen af orgasme. Martinus taler jo om, at der skal komme en helt ny seksualitet og afløse den, vi kender i øjeblikket. Og forholdet er jo så dette, at så længe man bliver ved med at dyrke den gamle form for seksualitet, afskærer man i og for sig sig selv fra at få føling med den nye form for seksualitet. Og der røg seksualiteten. Fordi den er nemlig i meget højere grad relateret til interesselivet end til kønslivet. Det lyder næsten som en opfordring til at holde op. Nej, det er absolut ikke tilfældet. Og gør sig jo ikke til dommer i noget som helst. Han fremlægger bare tingene, som han har set dem og oplevet dem. Og så må den enkelte jo tage det til sig og øvrigt leve med sin tilstand, som den pågældende nu er i stand til. Det er jo klart, det er jo personligt anliggende, og det eneste, man udefra i og for sig kan stille krav om, det er, at man netop lever op til den moralske fordring i det. Altså ikke udsætter andre mennesker for overlast eller ulempe ved det på nogen som helst måde. Den enkelte må jo komme til rette med sin tilstand og situation så godt det er muligt, og herunder er jo selvfølgelig også under hensyntagen til de samfundsvilkår, man er underkastet. Det er klart, det er jo i ens egen interesse. Men det, Martinus påpeger, det er jo bare dette, at det sande mål for denne udvikling, det er en helt ny seksualitet, som er forbundet netop med interesselivet, forstået på den måde, at det, vi kalder følelseslivet, og det, vi kalder det intellektuelle liv, altså det at forstå ting, disse to sider af bevidsthedslivet kan hver især bringes til at accelerere og intensiveres op til en form og en tilstand, der er beslægtet med det, vi kender som orgasme. Det vil sige, følelseslivet på den ene side og det intellektuelle liv på den anden side kan føre frem til en orgasmeoplevelse, der ikke alene tåler sammenligning med den, vi kender nu, men som langt overgår den, og som ovenikøbet kan kombineres med hinanden på forskellige måder. Og det er klart, at det er jo ikke nogens interesse at udsætte mødet med en sådan ny form for seksualitet. Og det er det eneste, Martinus påpeger, når han siger, at kongevejen er mere ideel end den biseksuelle tilstand. Fordi kongevejen er jo udtrykkeligt kendetegnet ved, at man dyrker altså seksualismen, forstået på den måde, at det er den ordinære seksualisme, der dyrkes, og det er prikken over i'et. Og i'et, det er alle de interesser, man dyrker. Og gennem dyrkelsen af disse interesser fremmer man i virkeligheden netop den modsatte seksualitets vækst og frembrud i sit eget tilfælde. Og det er i en sande interesse at gøre det. Ja, for ellers kunne det jo lyde som en opfordring til at droppe den ordinære seksualisme. Absolut ikke. Og det ville jo også være højst ulykkeligt for forvirringens skyld, og dermed inkarnationsprincippets mulighed for at gøre sig gældende. Ja, fordi det er jo en ting, man kan sige om livets frembrud. Det er jo prikken over i det. Det er jo smart lavet. Det er det, ja. Tænk at få to væsener til at søge så ihærdigt efter en speciel oplevelse, nemlig orgasmen, og så får en hel masse kroppe ud af det. Ja, det er da genialt. Jamen altså, det er jo det, der gælder her i denne verden, hvor næstekærlighed jo kan være på et meget lille sted. Der har naturen indrettet det så ideelt, at mennesket rent egoistisk befordrer livets princip på det eneste område, hvor det kan gøre det, nemlig i formeringen, altså som formering. Så seksualiteten er spændt for formeringsvogn i dyrets og jordiske menneskes tilfælde. En af de ting, som vi jo møder igen og igen her i vores dagligdag, det er jo de problemstillinger, som mennesker har med at leve sammen. Og der må vi nok sige, at her kommer vi jo frem til nogle visioner, som Martinus jo havde på basis af netop polforvandlingens logik, allerede tilbage i 30'erne omkring skilsmisseprocenter, som jo for længst er overskrevet
og er opnået. Og det, vi kan måske lige nævne, hvad det var, han egentlig sagde dengang. Og han sagde faktisk noget med, at der ville komme flere skilsmisser end ægteskaber. Han har jo simpelthen sagt, at en naturlig konsekvens af hele den der polforvandling, som vi altså er kommet til at tale om, det er jo et fænomen, som han kalder de ulykkelige ægteskaber. Han taler jo i det hele taget i den forbindelse om de ulykkelige ægteskabers zone, og forstår derved et udviklingsforløb, som er kendetegnet ved, at ægteskabet er en institution, der præger konflikt i en sådan grad, at man vil se det opløst i meget stor stil. Og det sagde han jo på et tidligt tidspunkt, hvor det ikke rigtig var aktuelt endnu. Og det må man så igen i højere grad give samfundets strukturer og muligheder skylden for, end den rent faktiske poltilstand hos mennesker, fordi man må gøre sig klart, at en ting er, hvordan det rent faktisk står til hos de enkelte mennesker i pol forvandlingsmæssig henseende. Noget andet er de muligheder, de har for at tage konsekvensen af det, og de er jo i meget høj grad samfundsbestemt. Herunder med hensyn til for eksempel den indflydelse, kirken har, den almindelige mening, de økonomiske forhold, sociale forhold, sociale sikkerhedsnet osv. osv. En masse forskellige ting er afgørende for, i hvor høj grad det kan komme til udtryk. Men han forudså jo netop, at der ville komme en udvikling, i hvert fald her til land, som indebar en sådan frigørelse af kønnene fra hinanden i sociale henseende, at de problemer, som polerne under deres forvandlingsforløb kunne afstedkomme, at de kunne komme til fri udfoldelse. Og i den forbindelse talte han om de ulykkelige ægteskaber zone som udtryk for en række stadier af polforvandlingen, hvor denne polforvandling gav anledning til konflikter i ægteskabet, så det blev opløst. Eller i hvert fald sådan, at parterne levede fra, at det på det tidspunkt, hvor de møder hinanden, var et spørgsmål om at holde af, ender med at blive et spørgsmål om at holde ud. Det er jo tilfældet for mange vedkommende, og hvor grunden til, at de holder ud, jo først og fremmest er hensyn til børnene, til de fælles børn. Men hvor selv dette hensyn jo i masser af tilfælde ikke kan bære, og hvor ægteskaber bliver opløst i stort tal. Og så vanligvis, hvis man ser efter, under henvisning til det, man kalder generelt gemytternes uoverensstemmelse. Og denne uoverensstemmelse, den er i meget høj grad begrundet i netop polforvandlingen. I det, den har sin forklaring i det, som den modsatte pol fører med sig. Ikke så meget med hensyn til nye seksuelle tilbøjeligheder, men i højere grad med hensyn til det arsenal af interesser, som det fører med sig, og som gennem sin dyrkelse bliver en form for konkurrence og konkurrent til det, ægteskabet står for traditionelt, og den opmærksomhed, ægtefællen gør regning på at kunne få. Det er jo noget, som er lidt kendt inden for interessen for åndelige, psykiske, helsemæssige emner, hvor vi jo ser en meget stor del af de mennesker, som interesserer sig for de her ting, er kvinder, og hvor at det meget ofte er tilfældet, at de har faktisk problemer på hjemmefronten med overhovedet at komme afsted til kurser, foredrag, uddannelser og interesseområdet. Det er helt generelt. Jeg kan for eksempel huske, dengang jeg dykkede bueskydning, at en af mine meget gode venners pige slog op med ham og knyttede sig til en skuespiller i stedet for, og ved lejlighed i fjernsynet udtalte, at ja, nu var hun jo, havde hun jo erfaret, at hun fra at have været gift med en sportsidiot, var blevet gift med en skuespilleridiot. Underforstået, at disse to personer gik i den grad op i deres interesse, parallelt med, at de forsøgte altså at tilgodese hensynet til hende og opmærksomheden til hende, et rimeligt mål, men det var altså ikke tilstrækkeligt for hende. Og resultatet var konflikt i forholdet i begge tilfælde. Og det kan stå som generalnævner for det, der er tale om, og som jo også bekræftes i de ting, du selv har erfaret, altså det, du taler om der. Men det er ikke kun, når der drejer sig om åndelige spørgsmål og sådan noget, at ægtefællen føler sig udkonkurreret, eller der opstår jalousi imod interessen. Det er jo utryggeligt ikke mod en anden bejler til ægtefællen, men det er jalousi mod interessen og den tid, man investerer i dyrkelsen af den interesse. Det er det, der giver anledning til anstød. Og det gælder både i relation til det med åndelige interesser, men sandelig også alt muligt andet, sport og kunst og ja, ligegyldigt, hvad man faktisk kan tale om, der hører ind under den modsatte pols regi. Man kan sige, at netop det, som er ved at ske for mange i verden, det er, at nu begynder disse interesser for alvor at tage fat, også i lande, hvor det før i tiden har været familien og en mere, hvad skal vi kalde, de lykkelige ægteskaber zone, man har været i. Og det er ved at ske nogle voldsomme forvandlinger, som jo
blandt andet åbnes op af det samfundspres, som ligger for omverdenen, og gør det muligt pludselig at blive konfronteret med en masse muligheder, man ikke før kunne blive stimuleret af. Det er nemlig det. Dels stimuleret af, og dels som indebar, at der var ressourcer til rådighed for et sådan skridt, som det at tage konsekvensen. Altså, du tænker på økonomi og fritid? Ja, og netop, ja. Økonomi, fritid, ressourcer, og det at kunne tåle konsekvensen af, at man klare sig selv for kvindens vedkommende, ikke mindst. Fordi mandens rolle tidligere var jo i så høj grad forsørgeren, og kvinden var afskåret fra at overtage den rolle i stor stil, så hun alene på det grundlag var bundet til manden på en sådan måde, at et ægteskab skulle føres igennem for enhver pris. Det er jo ikke tilfældet der, hvor der stilles helt nye muligheder til rådighed. Og slet ikke, hvis samfundet samtidig begynder at vise forståelse og tolerance over for hele dette problemområde. Og det kan man have god grund til at nævne, fordi en skilsmisse bare dengang jeg var barn, det var jo fatalt. Det var jo noget, der gik ny omkring. Det var jo i den grad skammeligt, at en skilsmisse den kom i stand. Og det var det jo alene på grund af den offentlige mening, som jo i høj grad blev bygget op af kirken selvfølgelig, og som lagde et vældig pres på folk, så skilsmisse ikke kom til at forekomme. Og hvad der gælder i byzoner har jo gjort endnu mere på landet, hvor man i så høj grad var afhængig af og faktisk også til en vis grad tyranniseret af de andres meninger og en. Der skulle det jo være sådan, at rygtet hele tiden kunne gå foran en, og det var jo indbetydende med, at man levede op til de normer og overholdt de spilleregler, som var gældende i samfundet, for man var salonfæge der. Så det er i meget høj grad socialt bestemt, i hvor høj grad virkningen af pulforvandlingen får lov til at komme til udtryk og får lov til at afføde de konsekvenser, der egentlig ligger i den. Man kan sige, at pulforvandlingen er lidt skjult af det omkringliggende pres og de meninger og de målsætninger og de standardiseringer, som er blevet presset ned over hovedet. Og efterhånden som de lette, så vil vi se langt flere udtryk for polforvandlingens sande ansigt, når det kommer til stykket. Det er egentlig det, du siger, ikke? Det er sådan set mener med det. Det må man forudse. Nu kan vi jo fordelt med nøjes med at tale om, hvad der har vist sig. Og det er jo netop det, at efterhånden som det sociale pres letter på forskellige områder, så får det, du taler om som polforvandlingens sande ansigt, lejlighed til at stikke ansigtet frem og vise sig. Og det er jo ikke altid lige smukt og dejligt og ideelt osv., nej tværtimod, men det er jo klart, fordi mennesket kommer i en meget dyb konflikt til sig selv, og hele den livsform, det hidtil har indordnet sig under, og det må selvfølgelig gerne til problemer. Og efterhånden som polforvandlingen på den ene side fuldbyrder sig endnu mere i samfundet som helhed, og det sociale pres letter endnu mere, og endda forståelsen, jamen så vil det jo komme mere og mere op til overfladen og komme mere og mere til udtryk. Og det er min egen personlige fornemmelse, at der vil komme et stadium, hvor man har accepteret og forstået det i en sådan grad, at man vil begynde at tage ikke alene nogle hensyn, men ovenikøbet vil se en række psykologiske og pædagogiske tiltag, som søger at tilgodese situationen på en sådan måde, at det kan forløbe så ideelt som muligt, at den enkelte kan få så stor en støtte og opbakning og hjælp og information om tingene, så den enkelte kan komme til rette med sig selv og forstå sin situation på sådan en måde, at man også kan forvalte sit eget liv og sine egne muligheder i forhold til andre mennesker, og herunder ægtefælle eller kandidater til ægtefællestatus, sådan at man ikke løber ind i helt åbenlyse og indlysende konfliktforhold og håbløse parforhold. Altså egentlig kan man sige, at vi befinder os lige nu, set i forhold til poludviklingens konsekvenser på ægteskabsplan og samværsplan, på samme sted, som vi i Danmark befandt os for 30 år siden med forholdet til forståelse og anerkendelse af homoseksualitet. Ja, og man kan så sige, at i dag her i 1990 har vi så fået en større forståelse, en større frihed. Man kan indgå ligefrem ægteskab, partnerskab i hvert fald, og man kan begynde at tale om at adoptere børn og andre ting og sager. Altså vi begynder nu at løsne op. Og det har taget en frygtelig lang tid, kan man sige. Men der var jo nok kommet en lignende situation for poludviklingens resultater, kan man sige, og de forløb, som man må forvente, der kan opstå, og forståelsen for det, så man ligefrem får en slags rådgivning for poludviklingen. Lige præcis. Det var sådan set også det, jeg ville sige med det før. Ja, nemlig. Det var bare lige for, at jeg havde forstået det. Et land, der i høj grad er fremme i fronten. Og det giver jo nogen anledning til at kritisere situationen og liberaliteten omkring det.
og karakteriserer det som et udtryk for dekadence. Og det kan det også i en vis udstrækning måske med en vis ret siges at være. Men det er samtidig som det vigtigste både udslag af en voksende tolerance generelt og samtidig udslag af en erkendelse af, at den måde et menneske er på, det har under alle omstændigheder en eller anden naturlig forklaring, som det pågældende menneske for så vidt ikke selv er ansvarlig for. Hvis man ser på livet i et livsteoriens perspektiv, sådan som det er alment her i samfundet, så må man jo erkende, at der er ingen mennesker, der kan gøre for, at de er, som de er. At de er skruet sammen på den måde, de er, løjet sammen op i hovedet på den måde, de er, osv. På den måde er vi sådan set alle sammen et offer for den måde, livet har dannet sig til rette i den enkelte organisme. Og selvfølgelig af det, så har det enkelte menneske for så vidt også krav på udstrakt tolerance fra de andre menneskers side. Vi er jo alle sammen i den samme båd på den måde, at vi har måttet tage til takke med de vilkår, de evner, de anlæg, vi har fået ved indgangen til livet. Og derfor må det også være en selvfølgelig opgave for os at tolerere og vise en anden forståelse på dette område, så langt som det overhovedet kan lade sig gøre, uden at samfundet går i opløsning eller på anden måde lider overlast og skade ved det. Og det vil jo ikke desto mindre blive forstærket, forøget, når man tager flerlivsideologien og tager en del af det. Så bliver der jo mulighed for at forstå tingene i et større perspektiv. Det kan man jo ikke, hvis man ser på det i etlivsteoriens perspektiv. Men til gengæld, så kan man sige, i etlivsteoriens perspektiv, der er kravet om tolerance så meget mere åbenlyst, eftersom at der er det jo helt evident, at man ikke kan gøre den enkelte ansvarlig for, at han eller hun er, som han er eller hun er. Hvorimod det har krav på hensyn på enhver måde. Hvis vi nu vender os til nogle af de ting, som ligger lidt mere uden for den harmoniske side af udviklingen af hele vores seksualitet. Altså det, vi kunne kalde afsporinger, og vi kunne kalde for, skal vi kalde det, felter, hvor væsenet er kommet ud i forskellige former for misbrug og lignende. Så er det jo sådan, at hvis man betragter det med Martinus kosmologis øjne, så er vi jo egentlig også inde i noget seksualitet, der hele livet jo er seksualitet under en eller anden form. Hvis du skulle knytte nogle kommentarer til, hvordan at væsenerne ligesom bølger sig imellem det afsporede og det ikke afsporede, eller det harmoniske og det ikke harmoniske, hvad vil du så fremføre? Ja, altså jeg vil sådan set på Martinus vegne karakterisere det på den måde, at denne polforvandling ligesom kan sige selvfølgelig to hovedspor, hvor det ene spor er kendetegnet ved, at man gennemfører sin heteroseksuelle, det vil sige altså sin formelt kønsbestemte seksualitet, den gennemfører man under hele løbet, uden at den modsatte pol kommer til at gøre sig gældende som noget, der har seksuelle konsekvenser for en. Det er det ene hovedspor. Det andet hovedspor, det er altså der, hvor den modsatte pol kommer til at gøre sig gældende på en sådan måde, at det ikke kun giver sig udtryk i en eller anden interessesfære, man dyrker, men at der også får seksuelle konsekvenser, forstået på den måde, at der opstår sympati for væsener af ens eget køn. På den måde opdeler Martinus denne polforvandling i to forskellige baner, og gør opmærksom på, at i begge tilfælde, der kan der tales om meget ideelle forløb, og også mindre ideelle forløb, og i nogle tilfælde meget ulykkelige forløb. Og de ulykkelige forløb, de kommer ikke mindst til udtryk der, hvor den modsatte pol giver sig udslag i behov for seksuel bekræftelse. Af mange forskellige grunde, på den ene side samfundets fordømmelse, og alt hvad det kan føre med sig, er pres på den enkelte, fordi man skal holde det hemmeligt for enhver pris, og det kan jo have en masse forskellige konsekvenser, sådan som det jo er blevet beskrevet i ganske mange bøger. Og hvor en af de sidste mig bekendte er Paradiset ikke er til salg. Det er jo en meget vigtig bog om hele det spørgsmål. Hvem har skrevet den? Jeg kan ikke huske det. Nå, okay. Det er en ret kendt person i samfundet, som åbent har stået ved sin homoseksuelle status, og som har forklaret, hvad det egentlig handler om, og hvor svært det egentlig er at leve livet, selv man gør krav på at bære sin tilstand til skue uden diskussion. Den omstændighed, at man under dette samfundspres må holde det skjult, og alle de konsekvenser, det kan have, hvis det ikke lykkes, plus de problemer, der kan opstå i forhold til de partnere, som man må knytte sig til, og hvor disse partners hensigter ikke altid er lige legitime, alt det der kan medføre meget, meget store problemer. Og under alle omstændigheder, så taler Martinus om, at der er tale om, at man bliver sporet af fra rejsen hen af kongevejen, altså det, han betragter som den ideelle måde, tingene skal forme sig på.
Og der taler Martinus jo så om forskellige kategorier af afsporinger, som er mere eller mindre udtalte, og som kan berøre såvel den heteroseksuelle som den homoseksuelle linje. Ja, det skal vi huske, det er begge dele. Ja, det er begge dele. Og hvor disse afsporinger kan give sig udtryk i noget så indlysende som masochisme og sadomasochisme og sadistisk seksualitet og så videre. Barneforførelse og... mange forskellige ting af den slags, som set under en synsvinkel stadigvæk gør krav på tolerance og forståelse og så videre, men som set under en anden synsvinkel ikke desto mindre må karakteriseres som det at være sporet af fra den ideelle vej, kongevejen. Og som i nogle tilfælde jo er forbundet med det at påføre enten partneren eller sig selv direkte overlast. Og dermed er det i dobbeltforstanden taler om at blive spurgt af, fordi meningen med seksualiteten, det er jo i virkeligheden at skænke kærtegn. Og i det øjeblik, dette kærtegn kun kan skænkes i forbindelse med former for ophidselse, der er af aggressiv eller voldelig karakter, der er der vildt tale om en afsporing fra det, som er Guds egen hensigt med seksualiteten, når vi ser bort fra den rolle, den skal spille for selve formeringen. Fordi der kan man sige, at det er et kunstgreb fra guddommens eller naturens side, at formering af seksualitet er koblet sammen. Det er jo simpelthen fordi, som vistnok Steinke har sagt, at den stærkeste drift næst efter DSB, det skulle være seksuel drift. Eller også er det jo altså omvendt. Det er jo nok omvendt. Og netop fordi den har en sådan magt over sindet, så er det også ideelt for naturen at sikre den meget vigtige side af sagen, der hedder arternes videreførelse, at sikre den ved at koble det sammen med seksualiteten. Men den egentlige, guddommelige, eneste dybeste pointe ved seksualiteten, det er jo klimaksoplevelsen som sådan. I det denne klimaksoplevelse er den sidste måde, individet kan opleve Guds nærhed på. Og Martinus giver det udtryk for, at denne klimaoplevelse, det er jo et møde med den højeste ild. Der er det klima eller den atmosfære, som væsenet levede permanent i, dengang det levede i den guddommelige verden. Nu det reduceres til denne momentvise eller ganske kortvarige oplevelse, som orgasmen eller klimaoplevelsen er. Men stadigvæk er det Guds nærhed, der opleves, og i det øjeblik denne oplevelse af Guds nærhed gøres afhængig af sådanne voldelige og aggressive ophidselsesformer, som der i nogle tilfælde er tale om, så er der virkelig tale om en afsporing af seksualitetens inderste kosmiske hensigt. Og det vil jeg ikke sagt på nogen måde fordømmende, men altså simpelthen bare konstaterende, så må hver ser jo tage stilling til det, som man nu engang kan. Fordi tilbage bliver jo den kendsgerning af de mennesker, der er berørt af sådan nogle forhold og tilstande. De føler jo ikke selv, at de kan gøre for, at de har det, som de har det. De føler sig i og for sig selv som offer for det, og de føler i samme forbindelse selvfølgelig også det som en nødvendighed, at det bliver legitimeret i samfundet, sådan at de ligesom kan blive accepteret af andre mennesker, selv det er kendt, at de har det med sig selv på den måde. Og det har jeg personligt den største forståelse for, men samtidig så må man jo, hvis man skal være i overensstemmelse med de kosmiske kendsgerninger i sammenhængen, sige, at det er i sådanne menneskers interesse at komme bort fra det, så vidt det overhovedet kan lade sig gøre. Men det er svært, fordi hele strukturen, hele bevidsthedslivet er jo blevet dannet til på en sådan måde, at man befinder sig i et større eller mindre afhængighedsforhold til det. Og der er vi jo sådan set fremme ved noget, der knytter an til det, vi talte om tidligere med dannelsen af talentkerner, og herunder negative talentkerner, og talentkerner, der kan gribe forstyrrende ind i de naturlige, positive talentkerner osv. Og i det øjeblik, så er nogle tilstande, jeg er funderet i talentkernemæssige forhold, så er det virkelig meget svært at komme af med dem. Og så har sådanne væsener virkelig krav på hensyn og forståelse, samtidig med, at samfundet må melde hus forbi, og så vidt muligt få saneret sådan nogle forhold og isoleret dem, således at der ikke ligefrem forvoldes skade på samfundslægene. Og der tænker jeg selvfølgelig på de overgreb på mindreårige, der kan være tale om, og det hører man jo desværre også om, og det må også betragtes som en form for seksuel afsporing, at man udnytter mindreårige enten på den ene eller den anden måde for at fremkalde seksuel ophidselse. Hvis vi skulle skabe en slags konklusion på den del af poludviklingen, som vi nu ligesom har kastet os ud i her fra starten, så synes jeg, at det kunne ligesom være rart at resumere op den enpolede tilstand og de
skal vi sige, ting, vi må se i øjnene, der sker lige netop nu. Ikke så mange af dem, der vil ske, dem kommer vi ind på i næste udsendelse, men netop dem, som er ved at ske. Og hvis vi skulle starte fra en ende af, ja, så kan vi jo så se, hvorledes at jordklodens befolkning jo er fordelt på en måde, hvor at vi har flere forskellige typer af poludviklingsudgaver, hvis man kan sige det sådan, der dog mere og mere kommer til at ligne hinanden. For det er jo sådan, så vidt jeg husker, at Martinus har givet udtryk for, at hele den evolution, altså den udvikling, der finder sted globalt på vores klode, skaber en slags pres på os, altså som en slags mikrokosmos for jordklodevæsenet. Og at det faktisk også skaber en kolossal påvirkning på hele vores, både poludvikling og vores alle mulige andre former for udvikling, og skaber en, hvad skal vi kalde det, en acceleration i den måde, hvorpå at påvirkningerne kommer til os, og stimulerer derfor kraftigt den udvikling, som finder sted. Og vi kan vel derfor forvente, at hele dette område her, det bliver et område, hvor vi kommer til at gøre rigtig mange erfaringer, rigtig meget hurtigt. Man må i hvert fald regne med, at det mere og mere vil komme i fokus af de enkelte samfunds opmærksomhed. Fordi der jo ligger meget i det, du siger om de pres, som menneskeheden er udsat for. Det er dels udsat for det pres, der ligger i det tempo, eller rettere sagt i de kræfter, der bestemmer evolutionen i det enkelte væsen selv. Alle mennesker tager jo del i evolutionen, som følge af dels pres udefra og dels pres indefra, og med presset indefra, der tænker jeg på den indflydelse, der udgår fra de talentkerner, altså de evnefrø, som har styret udviklingen til dato, og som er repræsenteret ved blandt andet hele den genpulje, der ikke bruges endnu af det enkelte væsen. Men fra disse ting udgår der kræfter, som repræsenterer et evolutionspres, når man ser det under et. Og samtidig udgår der også et evolutionspres fra omverdenen, og her i første række kan man jo vende tilbage til disse kosmiske skabeimpulser, vi talte om i en tidligere udsendelse, som har sit udgangspunkt i Mælkevejens centrum, og som må ses som, så at sige, en slags nerveimpulser, der glider igennem det legeme, som Mælkevejssystemet er. Et makrokosmisk levende væsens legeme. Og som under sin vej beliver klode og andre systemer i et eller andet omfang, alt efter hvor modtagelige de er for de bølgelængder, der er indeholdt i de påfældende impulser. En sådan impuls går ind over jorden i øjeblikket på et tidspunkt, hvor jorden for sit eget vedkommende er meget tæt på at træde ind i den fase, hvor den kosmiske bevidsthed opstår. Og i hvilken sammenhæng mennesket spiller en ganske bestemt rolle og er tiltænkt en meget bestemt rolle, nemlig, som jeg vist også har nævnt tidligere, at skulle tjene som det fysiske hjerneorgan for jordkloden, det at jordkloden kan bære en kosmisk bevidsthed på det fysiske plan. Og det giver et vældig pres imod os. Det giver et vældig pres, dels fra den kosmiske verdensimpuls, men sandelig også fra jordklodvæsenet selv, som makrovæsen betragtet. Fordi i virkeligheden så er det i første omgang jordklodvæsenet, som sådan den kosmiske verdensimpuls påvirker. Nemlig på den måde, at anlægge jordklodvæsenet, der er afgørende for dens egen oplevelse af kosmisk bevidsthed, for indtræden af kosmisk bevidsthed, og det vil sige for jordklodvæsenets igangsættelse af intuitionslegemet, det medfører en lang række omstillinger i jordklodens fysisk-organiske struktur, som stråler ind og har virkninger til følge for det mikrokosmos, som lever på jordkloden, og heriblandt ikke mindst menneskene. Og til dette pres hører også en forstærket acceleration af det tempo, i hvilket menneskets polforvandling finder sted, samtidig med, at der sker et pres på hele det tempo, som menneskets erfaringsdannelse i øvrigt finder sted i. Og her kan man tænke på den rolle, videnskaben har spillet her inden for 300 år, hvor det har ført mennesket frem til en så utrolig overlegen beherskelse af naturens love og kræfter, så vi faktisk i dag er i stand til, hvis det var det, det kom an på, at destruere hele kloden. Så mennesket har virkelig nået frem til at kunne gøre sig jorden under dagen, og det på ganske kort tid, nemlig de cirka 300 år, der er gået, hvor videnskaben har eksisteret. Og først for alvor jo i det her århundrede. Og netop først for alvor i det der århundrede her, ja. Og det må alle sammen ses som en virkning af disse tre faktorer, nemlig presset inden fra det enkelte væsen selv med den der talentkernebeholdning, det bærer i sig, presset fra de kosmiske verdensimpulser og presset fra jordklodvæsenet
med hensyn til de kræfter, den udløser mod mennesket. Og som man må forvente, vil medføre en kolossal acceleration i menneskets sociale udvikling. Forstået på den måde, at det vi kalder ulandene i øjeblikket og tredjelandene, at de på et tidspunkt vil meget kraftigt komme med i det sociale løft, som allerede ilandene har været inde i og er kendetegnet ved. Sådan at menneskeheden som helhed fra at være et overvejende mangelsamfund når frem til at blive et balancesamfund, der kan frigøre ressourcer i et sådan omfang, at netop polforvandlingens virkninger generelt kan komme til udtryk og fuldbyrde sig over hele kloden som helhed. Og det er meningen, at hele menneskeheden skal nå frem til en sådan dobbeltpolet tilstand. Der er en lykkelig forandring af det menneske, vi kender i dag. Også på den måde, at det dobbeltpolede menneske, det vil være organisk, naturligt disponeret for at udøve næstekærlighed. Forstået på den måde, at alle elsker alle. Og vel at mærke med stort E, når vi taler om elsker. Forstået på den måde, at man føler den dybeste trang til at leve livet for hinanden, og være noget for hinanden, og stille sig selv til rådighed for de andre i det størst mulige omfang på alle livets områder, som udtryk for en begyndende interesse for at gøre livet til en gavekultur, og som et naturligt udtryk for interessen for at gøre livet til et kunstværk, altså livskunst.